Jeg skal forklare jer om fattigdomsgrænsen. Men før vi kan tage hul på det, bliver jeg nødt til at fortælle jer noget om, hvad en medianindkomst er. Der er 3.500.000 i Danmark, og de har alle sammen en form for indtægt. Det involverer lønindkomst, overførselsindkomst, SU og pension. Jeg har 9 personer, der alle har forskellige indkomst. Manden, jeg markerer med ringen her, er medianen, fordi de 4 personer til venstre for ham har en lavere indkomst end ham selv. De 4 personer til højre for ham har en højere indkomst end ham selv. Derfor er han medianen, fordi han ligesom er midten af lønindkomsterne. Fattigdomsgrænsen er et udtryk for, hvad vi definerer som fattig, men som heller ikke har råd til at bo i en normal bolig eller spise en sund og I Danmark ligger medianindkomsten på 16.860. OECD, som er en organisation for økonomi, har vedtaget, at hvis du tjener under 50% af de 100 inden for medianindkomsten, som ligger på 8.430 kroner, så ligger du på fattigdomsgrænsen. EU har dog vedtaget, at hvis du tjener under 60%, som er højere, som er 10.116, ligger du under fattigdomsgrænsen. Det var videoen, og tak fordi I så med.